Hvad er du ved at lave, Anders? Ja. Jeg prøver at lave fondant. Fondant. Aha. Lige nu så ser det mere ud som om, at jeg prøver at fange mine hænder i en kinesisk fælde. Yes. Det ser rigtig ret ud. Johannes, det her kommer du til at spise lige lidt. Går det bedre nu? Nej. I mellemtiden så har jeg Maxi kage herovre. Så er der en cool fondant. Så bliver der lige ved sådan noget alligevel, hva'? Ja. Ja. Rigtig dejligt. Det er godt, Anders. Rigtig dejligt. Jeg vil også være på den film her. Nogle gange er jeg... Hvad er det, jeg spiser? Skumvidus. Anders, hvad laver du? Anders, hvad er det, du laver? Nå, det er klamt. Anders, hvad er det, du laver, Anders? Nej, jeg skal op, Niels. Hvad laver du? Jeg står og filmer dig. Nej, hvor professionelt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her, Anders. Nej, det ved jeg ikke. Nu er vi så i den gule udgave. Her var han det gule. Det ligner æg, Anders. Hvad er det? Så imens, så skal jeg til at koge mælk. Det bliver blot, Anders. Det gør det. Det er rigtig dejligt. Og så imens, så står mælken stadigvæk og koger herovre. Et vandbad hele. Jeg ved ikke, hvordan man laver et vandbad. Har du aldrig gået i bad, Niels? Og så stopper vi filmen. Vaniljecreme! Det er sort, det der, Anders. Nej, det er godt. Nå, det er selvfølgelig godt, det der, Anders. Kunne du ikke få meget flummis endnu? Det er så mange gange, jeg har gjort det her. Det er nummer 4 gange, det her. Lige præcis. Tror du så ikke, jeg er mester nu? Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg godt, men heller ikke. Hvad så? Hvad siger du, Anders? Jeg siger, at vi sejler. Okay. Men altså, kagen er blevet... Kagen er blevet, så... Jeg var bare sige forkert. Yes. Jeg skal lige se her. Jeg skal altså sådan noget. Tak, jamen hjælp. Jeg ved godt, det kommer på Facebook, Kasper. Kommer på kirken hjemmeside, Kasper. Se en sæl, tror jeg. Er det en sæl, det der? Og der er det verdens mest hjernedøde koala. Eller hvad er det? Det er en hjemløs. Hjemløs hjernedøde koala. Hjemløs hjernedøde. En sort mand. Sådan siger han. Mega fedt. Ikke også, Kasper? Ikke på kagen. Vi har så meget fondant tilbage. Det er så dumt. Hvad skal vi bruge det her til? Der er så meget tilbage. Så ligner det bare Jerusalems ødelæggelse henne. Jerusalems ødelæggelse. Det bliver dejligt, at jeg skal vaske det op bagefter. Whoopie.